Hej og velkommen til Røgvindrapporten. Kan vi ikke gøre den for mig? Nej. No. You only had one chance. I dag der skal vi være vild med forbindinger og førstehjælp. Vi har valgt nogen ud. Vi har valgt nogle få ting ud, vi skal kigge på. Ja. På den allerførste side i denne her bog, der står førstehjælpens grundregler. Og de er forkerte. Og de er forkerte, fordi, de er blevet op, fordi at bogen er for gammel. Ja. Men det første, man skal gøre, er at skabe sikkerhed. Ja. Så skal man vurdere personen. Så skal man tilkalde hjælp. Så skal man påbegynde første hjælp. Yes. Jeg har i hvert fald Anne liggende herovre. Anne her. Det er vores ven. HLR. Hjerteklumme redning. Ja. HLR. Du ved, når man lige kaster de der syge slang words ud i byen, inden man giver første hjælp. Hold under den tilskadekomnes hage, så munden lukkes. Ja, yes, det er der, hvor man skal vippe den lidt op. Så man ikke kan trække vejret. Sådan der. Bøj hovedet bagover. Så man ikke kan trække vejret. Bøj hovedet bagover og blæs ind gennem næsen, så brystkassen løfter sig. Hvad? Det står der. Det skal man ikke. Du puster ikke hvad jeg ved ikke, hvad de officielle retningslinjer er. Du gør sådan her. Du må puste i begge. Hvis deres mund er væk, så må du puste i deres næse. Nå, skal du holde for deres næse, så du kan puste ind der. Ja, vi holder for næsen og puster i munden. Hey, der sker noget. Men man skal jo trække vejret igen. Og det vejr, man skal trække, det skal jo være frisk luft. Ja. Og ikke bare udåndingsluften. For man skal lige tage hovedet væk og ja, trække det er vejret. Rigtigt, det er rigtigt. Og så give en ny indblæsning. Ja. Ja. Og så er der hjertemassage. Princippet i hjertemassage er at trykke hårdt på den tilskadekomnes brystkasse, så hjertet presses sammen. Det er noget, man lettest lærer ved at prøve det på et kursus, så man kan få vejledning om den rigtige metode. Og det er så meget her. Det er os. Yes. Vi er vejledningen. Men man giver 30 tryk. Christ. Og så giver man 2 blæs. Så ja. Man 30 tryk, så giver man 2 blæs. Hvor hurtigt skal man give 30 tryk? Der skal man synge. Ha, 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 stayin' alive, stayin' alive. Ha, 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 stayin' alive. Hvor mange tryk er det i minuttet? 100 tryk i minuttet? Yes. Yes. Det er også ret mange, jo. Skal man holde pause? Når der bliver overtaget af ambulanceredderne, så må man godt holde en pause. Ja. Ellers så skal man helst ikke. Hvis man ikke kan mere, så kan man ikke mere, men bliv ved. Please. Man må gerne bytte. Ja. Hvor skal man trykke, kan eller hvad er det? Man skal trykke i den her felt, der er lige her. Alle voksne mennesker render rundt lige med sådan et felt her midt på brystet. Ja. Hvis man ikke lige har sådan et felt, der er midt på brystet, hvor skal man så trykke hen? Så skal man trykke lige mellem brystvorterne. Ja, lige mellem brystvorterne, og så tre fingre op fra solar plexus. Det er der, hvor ribbenet lige møder hinanden. Og så lige tre fingre op, og så er det der. Og så trykker man med håndruden. Og så lægger man sådan her sådan hånd på hinanden. Ja, så man flader lige fingre med sig selv. Ja. Jeg kan ikke få en til at klikke. Kan vi sætte om til Anne? Men skal vi gøre det sådan helt reelt? Helt reelt? Ja, fordi hvis man helt reelt skal lave førstehjælp, så kommer man jo ind. Du. Åh nej! Åh nej! Hvad er der sket? Der ligger Anne og... Kigger lige, er der noget? Farligt. Ja, der, der er ikke noget farligt. Det er bare dig. Du er ikke farlig. Nej. Så går jeg ned, så siger jeg, hallo. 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 Er der nogen hjemme? Hun er død. Hallo. Hun har mistet resten af kroppen. Det er fordi, man må ikke bare starte med at give... Nej. Det er derfor, man skal vurdere personen. Ja. Det er fordi, det er noget lort, hvis man bare lige giver nogen førstehjælp, der bare lige lå og sov på stranden. det er virkelig pinligt. Må man ikke. Nej. Så man skal lige sige hallo til Anne her. Hallo. Hallo. Vi kigger, om hun er død. Så ja. Går vi sådan her. Tag hovedet herned. Hvorfor gør du det? Det er fordi, så kan jeg mærke, om hun trækker vejret med min kind. Mm. Jeg kan måske også høre det. Mm. Samtidig så kigger jeg ned langs hendes bryst, for at se, om det hæver sig. Vi siger, at Anne, hun ligesom ikke trækker vejret. Ja. Så ringer man, så tager man sin telefon, så ringer man. Ved du, hvad man skal ringe til? 112. Ja, 112. Okay. Så kan man huske det. Det er smart. Ja. Så siger jeg, hvad jeg hedder. Jeg siger, hvad jeg ser. Jeg har fundet lille Anne, der ligger og er ikke ved bevidsthed, og hun trækker ikke vejret. Jeg påbegynder hjertelungeredning, og hun ligger her. Så sætter man lige en adresse på, hvor hun er henne, hvis man kender den. Ellers så prøver man lige at finde ud af, hvor det er, man er. Ja. Kunne man forestille sig, at man lagde telefonen ved siden af og gav først hjælp imens? Ja. Ja, det kunne man godt. De der, altså alle sekunder er sindssygt vigtige. Ja, hvad er det? Sådan noget 3 minutter, før man begynder at og det kan jeg ikke tale for. Så skal man i gang. Så skal man i gang. Jeg glemte at tælle.
Også mig. Jeg ser mig ganske af. 32. Ja. Og nu skal jeg pusse næse igen. Det var 2. Så skal du gå i gang med 30 tryk igen. Så henter jeg hjertestarteren. Her. Okay. Jeg har den her. Hvor har den hjertestarteren? Jeg trykker videre. Starter med den. Så begynder den at sige ting til dig nu. Hej Martin. Tak for godt, sidst. At du er i gang med at redde Anne. Skal man tage elektroderne på? Det er en på hjertet og en på siden herovre, eller ja. Er det den anden modsatte tid, det kan jeg sgu ikke huske. Det fortæller jeg tror, den. Jeg tror, det er egentlig hjertet. Der er tegninger i hjertestarteren. Analyserer personen træd væk, så må man ikke røre dem. Nej, skal man. Så får man en pause. Ja. Ja. Og så siger den, der stødes. Hold afstand. Eller påbegynd hjertelungeredning. Ja, det er eller lidt forskelligt, hvad den siger. Ja. Og så hvis man skal støde, så lige tryk chok. Ja. Ja. Tak, du reddede mig, jeg er i liv nu! Yeah. Og så behøver man ikke mere. Du havde jeg lukket den, eller hvad er det? Jep, lad os gå igen. Så er vi kommet herover igen. Ja. Hvad skal vi stave? Støtteforbindinger. SF. Ej. Støtteforbindinger. Yes. Yeah. En støtteforbinding om en fod skal støtte, for eksempel en fod, bliver det nu. Man kan også forbinde knæ og albue og håndled og ører og hoveder og næser og... Et støttebind om en fod skal støtte anklen, men samtidig sidde godt fast, så det ikke skover sig, hvis man bruger foden. Derfor bindes det som et 8-tal, der både går rundt om anklen og ned omkring foden. Ja, okay. Jeg tager skoen af. Har du forstuet din fod? Eller jeg har forstuet broken den her, din fod, den her eller fod. Den ej, og den lugter også. Nå, men så putter vi på her. Så strammer man bare til. Så. Så rører det lige ind bag snippen her, så den sidder fast, fordi der er ikke lige sådan en spænder at sætte den fast med. Hvor der er, sidder den godt fast. Det støtter helt vildt. Ja. Ja. Det tror jeg er dejligt. Godt gået. Jeg gjorde ikke så meget, men godt gået af dig. Tak, du var meget smidig. Jeg har i hvert fald ondt i låret. Hvad skal vi nu? Nu skal vi lave noget, der er bare for sjov. Ej, er det bare for sjov? Det er bare for sjov. Vi skal ud og brække nogle knogler. Ja, det skal vi. Et blåt øje eller et stort blåt mærke på låret er ikke så svært at efterligne. Det kræver blot sminkefarver. Jeg skal sminke. Du har taget noget sminke med. Ja. Okay, så vi laver 2 blå mærker på dig, Albert. Okay. Et der er rigtigt. Og så et, vi efterligner. Okay. Som den skarpe ser har opdaget, så er der siddet glas vand herovre i hjørnet. Du kører bare. Jeg kører bare. Og du vil lave et blåt øje på mig, ikke? Det er koldt, det her. Eller ja. Så starter lige med at lægge bare lige lidt sort. Sort? Ja. Jeg var lige hernede. Ligner det, jeg blev slået? Så er jeg glad og tilfreds. Det vi gjorde, ser det godt ud? Jeg har fået... Ser det realistic ud? Jeg har aldrig haft et blåt øje før nu. Er det rigtigt? Ja. Det ser meget ægte ud. Det vi gjorde, det var, at jeg lagde lige først lidt sort for at lægge en base. Og så blandede jeg lidt blå og lilla, og så sluttede af med lidt rød. For kan du selv se, eller skal jeg tage et flot billede af dig? Se det i din skærm, farveskærm. Det kunne godt ligne, at jeg var blevet slået lidt. Ja. Det er meget mørkt. Ja, det er meget mørkt. Det er lige... Det er helt friskt. Er jeg er stolt af mig selv. Ja, så skal jeg lave et snitsår på dig. Det er mit første blå mærke, jeg har givet en anden. Jeg har sådan noget her med. Ja. Jeg ved ikke, hvordan man bruger det. Shit. Vi prøver. Se, det her det ligner jo sygt meget din hud. Det er min hudfarve. Yes. Og laver vi ligesom sådan en klat først. Ja. Og så plejer vi at kunne rille ind i klatten. Så har vi sådan en rille nu. Ja. Så prøver vi at fylde blod i den. Jo mere blod man fylder i, jo mere ægte ser det ud. Det ligner sygt meget tår. Ja. Kan du ikke lige sætte en tyk plaster på? Jo. Men det ligner da meget godt et sår, synes jeg. Jeg synes, det blev okay. Jeg har plaster her. Sådan. Ej, det bløder meget dernede. Ja, ja. Ej, det er ud. Ej, du skal ikke tage af mig sådan. Igen. Det var så det. Det var det. Man skal ikke bare gøre sådan. Nej. Nu har jeg blod. Det er bedre at putte en forbinding rundt om, til man kan komme afsted her og få det syet ordentligt. Ja. Men det var egentlig alt for vildt med forbindinger og førstehjælp. Det var fedt. Ja, det var sjovt. Hvis I kunne tænke jer at se Vild med Ild, som er vores første Vild med video, så kan I bare trykke lige her. Og ellers så ses vi bare i vores næste video. Hej!